Signe, skatter, jeg har købt de her Prime. Oh my god, lad os smage. Det bliver så godt. Hey, sælger I og drikker Prime? Ja, altså er du blind? Prime er altså ulovligt i Danmark. Det passer altså ikke, herr Jensen. Du kan købe dem nede i Fakta, Kvickly alle steder. Hvad? Oh my god. Så sker det her en masse Primes.